skal du holde på den hele tiden. Hvad siger du det? Du skal ikke holde på den. Altså, hvis det filmer, så filmer det. Nu, ja, okay. Det bare... Jamen, det kan jeg se. Den tæller nu. Men du kan også tage den der med ved. Jamen, det er fint nok. Skal du ikke sige goddag? Hej, goddag.